Hvis du tror, at folk med ADHD, at vi er antisociale, så tager du faktisk fejl. Vi undgår ikke mennesker. Vi undgår bullshit. Når jeg snakker med andre, der har ADHD, og jeg kigger på, hvordan jeg selv navigerer i verden, så er det ikke fordi, vi ikke kan lide andre mennesker. Det er fordi, at vi har ikke overskud til falske og tomme relationer. For mange af os, der er de sociale normer, det er ikke noget, vi sådan automatisk får tillært i opvækst. Det er noget, vi sådan aktivt skal være opmærksom på. Men det betyder også samtidig, at vi har en rimelig god bullshit-detektor, fordi vi aktivt er opmærksom på, hvordan vi selv navigerer, så er det også noget nemmere at spotte, når folk de på den anden side af snakken ikke er oprigtige. Overfladiske relationer, det er sådan standard. Når falske smil, det irriterer. Small talk er mega drænende, men også absolut essentielt. Vi undgår ikke mennesker, men vi undgår relationer uden mening. Når vi møder op til noget, så er det fordi det er ægte, og det er noget, der betyder noget for os. Vi er ikke antisociale, men vi er ofte meget selektive i forhold til, hvordan vi er sociale. Og for mig personligt hænger det sammen med, at jeg har ikke så meget social kapital at give ud af, som almindelige mennesker. Og derfor så reserverer vi det til det, der giver mening.